Jeg skal fortælle noget om lyd og andre bølgeegenskaber. På skærmen her ser vi en harmonisk bølge, og den kan man knytte nogle begreber til. For eksempel så har vi noget, der hedder amplitude, som er det maksimale udsving fra ligevægtsstillingen. Og ligevægtsstillingen, det er den her streg, som egentlig er, vi vil kalde x-aksen, og så op til det maksimale, altså egentlig det er herude, det maksimale på y-aksen. Og det kaldes altså amplituden. Så er der noget, der hedder lambda, som også er bølgelængden. Og bølgelængden, det er afstanden mellem to bølgetoppe, som også er vist her, på til et bestemt tidspunkt. Og det angives i meter. Så er der noget, der hedder periode, og det er tidsrummet mellem to bølgetoppe, der er placeret samme sted. Så se, at vi har her, og så igen når den her op til, så det er altså den her tidsenhed, før de har passeret passeret samme sted. Og så kan man også regne, eller man kan finde frekvensen, og frekvensen, det giver så antal svingninger per sekund. Så det er altså, okay, vi har et sekund, hvor mange svingninger kan vi nå at tage på det sekund, og det angives så i hertz. Så har vi hastigheden, som vi også regner for en bølge, og det angiver den tilbagelagte strækning per tid. Altså så okay, hvor langt har vi nået per sekund, eller kan man sige. Og det angives i meter per sekund, og den kan regnes via bølgeligningen, eller bølgeligningen, der siger, at hastigheden er lige med bølgelængden gange med frekvensen. Der er jo både lys- og lydbølger og andre bølger. Vi har lydbølger, det er længdebølger, som er illustreret med et billede hernede. Hvis man forestiller sig, at man har en fjeder, hvor man så ligesom udgiver en bølge hernede fra enden af, så vil det så flytte sig, de her jerntingster, og så kan man se, at den kan lave en fortætning og fortynding, og det er altså en bølge. For eksempel, hvis man siger, at man har en højttaler, og så udsender den noget lyd, og det der egentlig sker, det er, at det er ligesom også her, at man flytter, lyden skubber til luftmolekylerne. For eksempel så her vil det være de her jernting, der skubber sig først den ene, så til den anden, så den tredje. Og det er ligesom luftmolekyler skubber lidt til den første, til nogen foran, og så de flytter til nogen foran. Og på den måde kan lyden bevæge sig. Og det er altså længdebølger, og fordi de så går henad, og lys er tværbølger, der går op og ned, ligesom vist før. Og man kan regne, ved lyd, der kan man regne lydstyrken. Og lydstyrken, det angives i decibel. Og til det, der bruger man lydintensiteten. Og lydintensiteten, det er sådan, det angiver, hvor meget energi, altså sådan den lyd, meget energi det indeholder, det, altså som rammer en. Og så har vi hernede, det er også lydintensitet, og det har enheden som vist her. Og det er, altså man har en bestemt værdi, man har sagt til 10 i minus 12, fordi at man siger, det er den såkaldte høretærskel, altså det angiver den mindste lydintensitet, som mennesker kan opfatte. Og det er også det, man bruger. Jeg bruger det her decibel eller lydstyrke til at sige, okay, hvad kan der gøre skade på dig, og altså den kan sige, okay, at det er for højt, det du arbejder under, eller at det er et passende lydstyrke. Bølger, de kan lave noget, bølger kan komme mod hinanden, og for eksempel så er der noget, der hedder konstruktiv interferens, og det er, hvor man har to bølger, som vi kalder en puls her, og en puls her, og de er ens, eller kan man sige, amplituden er ens her. Så når de så to mødes,
så forstærkes de hinanden. Så forstærkes de to pulser. Så det udsving, der kommer, når de mødes, det bliver summen af de to udsving. Og som vi også kan se her, så bliver det lige pludselig dobbelt så stort her. Og efter de så har mødtes, så fortsætter bølgerne så altså i samme retning med samme amplitude, kan man sige, og bølgelængde. Så det er, de forstærkes altså hinanden ved det her møde. Så er der noget, der hedder destruktiv interferens. Det er, hvor vi så har to impulser, der så er i hver sin retning. Eller hvad kan man sige, de svinger her, og vi har en her. Og igen er det stadig det der med, at når de mødes, så er summen af de to gør, altså man lægger det sammen, og så det er jo så, det betyder så, at der ikke er nogen, når de mødes, de pulser stadigvæk er summen, og det vil give 0. Så de svækker hinanden, kan man sige. Og efter de så har mødtes og svækket hinanden, så fortsætter det igen samme retning ligesom herover med samme amplitude og bølgelængde. Så er der noget, bølger de kan afføjes. Hvis der er for eksempel, at vi har en bølge her, så kommer her, det er en harmonisk bølge, hvor at bølgetoppene de ligger sådan parallelt, eller hvad kan man sige. Og så har vi en lille spalteåbning her. Så bølgen kommer hen imod den her spalteåbning. Så vil den, hvis at den her spalteåbning er meget lille i forhold til bølgelængden, så vil bølgen, hvad kan man sige, komme herud og den, i stedet den ringformede bølger. Og så herovre har vi, hvis nu at er sådan større end bølgelængden, så vil den, her var det jo bare, der ville den komme ud i ringe, men her der vil den ligesom først fortsætte, som vist af pilen her, først fortsætte ligesom de der parallelle bølger, men så vil den afbøjes, og det vil sige, at så her i det her område, så får den her ringeformede bølgelængden. Det var altså afbøjning. Så da det jo er lyd, så er der også nogle bølger, for eksempel når det er, man spiller på guitar eller violin. Og så det kaldes egentlig stående bølger. Fordi at hvis man nu forestiller sig, at man har en guitar, hvor det er, at strengen den er gjort fast i begge ender, og man lige laver en lille tone, så vil der udsendes, harmoniske bølger fra den, hvor man så udspiller en tone. Men altså i frit luft, der vil bølgen bare kunne fortsætte ud i uendelighed og dø hen. Men det, at der så er, at strengen er bundet fast, ligesom det jo også vist her, strengen er bundet fast, så vil det gøre, at hvis der udsendes en bølge, f.eks. herfra på midten, kommer herhen, så vil den komme tilbage, refunderes. Og hvis der at og det siger man, og hvis den så begynder at svinge i takt, eller hvad kan man sige, ligesom vist her, at få samme bølgelængde, så kalder man det resonanssvingning. Men altså når man laver den her tone her, så vil der komme en hel masse harmoniske bølger, som har forskellige, bølgelængde og så videre. Men så nogle af dem, de vil så dø ud, og så har man kun de her tilbage, hvor det er, at de har samme bølgelængde, og de svinger sådan i takt. Så er der noget, der kaldes en grundtone, som er vist her, hvor det er, som vi egentlig har, så har vi jo egentlig en halv bølgelængde her, og hernede der har vi det svarende til, den her længde er svarende til en bølgelængde. Og det defineres ud fra hvor mange knudepunkter, hvor mange buer de har. For eksempel her, så er det vist, det her det er en bu, og så det her er en knudepunkt, og det vil så svare til første overtone. Og det her har så 2 knudepunkter, og vil svare til anden overtone. Sådan bølgehastigheden på sådan en snor her, det afhænger af massen
per længde. Og så også fordi man typisk, så vil man have, i et forsøg vil man have spændt et lod fast hernede, og det vil så derfor også afhænge af loddets vægt. Altså hvor hurtigt den her bølge den går. Til sidst vil jeg lige sige, at noget jeg glemmer at sige, at som jeg snakker om det der med i starten med bølgernes hastighed, der bliver defineret via lambda og frekvens, så afhænger bølgers hastighed af materialet, som det, altså hvor bølgen den udbredes i, samt temperaturen. Det var hvad jeg havde at sige om lyd- og bølgeegenskaber.